Mathias K. Andersen, to kampe og ikke point eller komme på tavlen endnu. Hvad er det for en situation, som det stiller jer i det her? Jo, men altså selvfølgelig i forhold til de forventninger, der nu er til holdet her, man er nedrykker fra første division, så ser det selvfølgelig lidt sjovt ud, men det man så også skal tænke på, det er, at vi er et forholdsvis nyt hold. Altså der er mange nye bekendtskaber, og det kan man også se, altså udviklingen vi har haft i spillet, altså allerede fra VSK-kampen og så til i dag, der er altså spillemæssigt, der er forbedringer at se, og det er jo også at den bølge, vi skal bygge videre på. Men ja, altså det, på papiret så ser det ikke godt ud, men jeg er overbevist om, at vi klemmer lidt sammen i bussen, og så skal vi nok komme efter det. Men har det også noget at gøre med, at man måske skal have tålmodighed, fordi som du siger, nye spillere, nyt hold, der er altså nogle ting, der ikke sker hen over natten? Jo, men selvfølgelig er tålmodighed, det er altid en dyd at have. Altså, så ja, det er jo ikke andet. Altså, vi må jo bare arbejde hårdt, stå sammen, og så er vi stadigvæk en ung trup. Ikke? Det hele det rum bliver heller ikke bygget på en dag, så ja, jeg er sikker på, at det nok skal komme.